Hej, jeg hedder Erik Sassersen. Jeg er til daglig HR-udviklingskonsulent i Ballerup Kommune. Jeg har også mit eget firma, hvor jeg blandt andet tilbyder coaching og procesfacilitering. Det hedder Sassersen.dk. Jeg arbejder rigtig meget med relationer, rigtig meget med krise- og konflikthåndtering, fordi det er jo det, der sker, når vi har relationer til hinanden, hvad enten det er privat eller det er på arbejdspladsen. Jeg har været på konfliktcoachuddannelse hos Lars Mogensen og Henrik Heilmann, og det vil jeg egentlig gerne fortælle en lille smule om. Både hvad har jeg fået ud af det, og hvordan oplever jeg Lars og Henrik som undervisere. Man kan sige, at den centrale lærdom i konfliktcoachuddannelsen handler om at tage ansvar for sine egne konflikter og hjælpe andre, få værktøjer til at hjælpe andre til at gøre det samme. Det tager udgangspunkt i erkendelsen af, at når jeg har konflikter, så bor de for 90% vedkommende hos mig selv. Altså 90% af mine konflikter, det er mig. Det handler om mig og ikke om alle de andre. Jeg har fået på uddannelsen stærke teoretiske indsigter. Jeg har fået en masse viden, men jeg har også fået en hel række brugbare her og nu værktøjer, som jeg kan tage med hjem og bruge i min daglige praksis. Jeg har også fået, også rent personligt, men også fagligt, et arbejde for livet. Fordi en af de helt centrale pointer for Lars og Henrik, det er at flytte sig fra at være sine tanker, være sine følelser, være sine kropslige reaktioner, som jo er det, der sker, når vi har konflikter, og over til at kigge på det udefra, betragte det udefra, eller med Lars og Henriks ord, at holde sine drager i stedet for at være sine drager. Det er lettere sagt end gjort, mildt sagt, og det holder aldrig nogensinde op. Dermed et stykke arbejde for livet, men også et vigtigt stykke arbejde. Hvis jeg skal sige noget om Lars og Henrik som underviser, så er de som sagt utrolig vidende. Jeg har fået rigtig meget konkret viden med mig hjem. De er teoretisk velfunderede, men de er også meget jordnære, og de er ikke bange for et splitsekund at bruge deres egne meget, meget sårbare eksempler som noget, vi kan arbejde med i kurset. De er heller ikke bange for at møde vores sårbarhed som kursister, og det er jo det, der skal til for, at man kan arbejde med konflikter. Det er at turde være i rummet, hvor der er en konflikt. De har meget håndgribelige øvelser, som man kan tage direkte med hjem og bruge i den praksis omkring konflikter, som man nu har i sin virkelighed, hvad enten det er i sit privatliv, eller det er i sit faglige liv med sig selv eller med andres konflikter. Kort fortalt, så kunne jeg også sige, at konfliktcoachuddannelsen, det er 0% PowerPoint, for der er ikke det eneste dias undervejs, og det er 100% nærvær. Summa summarum, jeg har fået rigtig meget ud af, både personligt og også fagligt, at være med på Lars Mogensen og Henrik Heilmanns uddannelse til konfliktcoach.